Nå, Jeppe, det blev endestationen i 8. her til SWC. Er du skuffet? Jeg er mega skuffet. Jeg spiller den dårligste kamp, jeg har spillet i turneringen. Hvad går der galt i den her kamp, siden du ikke formår at tage sejren hjem? Jeg ved det. Den er meget lige i starten. Så kommer jeg foran 1-0, hvor han laver en dum fejl. Hvor jeg scorer. Og så derfra så falder det bare fuldstændig sammen. Skal jeg sætte, så giver han bare bolden, og så, ja, så scorer han. August, hvilken rutsjebane så vi ud i her? Hvad siger du? Jamen, jeg starter hektisk. Han spillede godt. Rigtig dygtig spiller offensivt, hvilket jeg også har fået videre af mine kilder. Jeg skulle lige finde fodfæstet, og vi havde eksperimenteret lidt med to formationer. Vi ville starte ud i en 4-3-3, som er en lidt mere solid formation, for at teste ham ud og se, hvad kan han, hvor ligger hans svagheder. Og han kom jo så foran 3-2, og jeg får et rødt kort, og det betyder, at jeg bliver nødt til at spille den første kamp lidt anderledes. Altså bliver nødt til at tage lidt færre chancer og spille på en lidt lukket måde. Men i anden halvleg skifter jeg så over til mit vanlige jeg, som jeg spillede med hele turneringen, og ja, så kom der mål på kontoen, så det er jeg glad for. Var det det her, der var brug for, hvorfor vi ser August Rosemeyer helt oppe i det røde felt, og se dig ligesom give los for følelserne? Er det måske det, der skal til, for at du kan gå hele vejen? Måske. Altså, når jeg jubler, så betyder det, så er det fordi, at det er en meget svær kamp, og fordi det er en vigtig sejr, og det var en svær kamp, og det var en utrolig vigtig sejr. Og nu er kvartfinalerne, og ja, mit mål er minimum at komme til semifinalen. Jeg er super glad. Prøv at tjekke hans ansigt lige om lidt. Bare vent til, at August kommer ud. Det her, det betyder meget for ham. Tro mig, det gør. Hold da kæft. Vi har brudt forbandelsen. Kvartfinalen er færdig. Åh, semifinalen. Vi har snart en ny verdensmester. Det tør jeg godt skrive under på. Ja, mand! Hvor er det vigtigt, mand. Fuck, du vil, mand. Nå, Arke, hvad har du at sige? Sindssyg kamp. Sindssyg atmosfære. Brian spillede fantastisk kamp. Utrolig taktisk kamp. Det var FIFA på det allerhøjeste niveau i hele verden. Jeg er så glad, at marginalerne gik min vej. Jeg synes, kampen den bullerede rigtig meget frem og tilbage. Vi skiftede til momentum, og ja, så fik jeg målet. Og altså, jeg følte faktisk, at jeg var den tand bedre end ham. Jeg havde også en chance efter 5 minutter i første kamp. Og jeg synes egentlig, at det mål, han scorer på, det er så tilfældigt. Så jeg synes egentlig, jeg fortjente at vinde, og det gjorde jeg. Jeg er pisseglad, og nu skal vi bare videre. Hvad betyder det, at jeg skal over spille foran 5-7.000 mennesker i morgen? Jamen, det er jo fantastisk. Det har jeg jo prøvet før, men det her, det betyder endnu mere for mig den her gang, for det er jo en betydende kamp. Sidst var det en gruppespilskamp. Det her, det er ekstraordinært. Og ja, jeg er sindssygt glad lige nu, og jeg er også helt smadret. Så ja, det er, ja, det er fint. Og så er det vel fint at slå franskmanden ud på hans egen hjemmebane? Ja, det var vildt, men jeg respekterer Brian rigtig meget. Han er en ven af mig. Også lidt uden for FIFA er vi vinder, når vi mødes til den turnering. Men der er så meget knald på og sådan noget, så må man lægge det lidt til side jo. Og det ved vi begge to også godt. Og jeg havde brug for jer på lægterne i Danmark, og de havde Franke. Men ja, det var fedt. Det var fedt. Og kan jeg slå ham, så føler jeg, at jeg kan slå alle, fordi han er en fantastisk spiller. Jeg er selvfølgelig meget glad, men jeg ved også, at der er endnu en opgave i morgen. Og det er den sidste opgave, arbejdet du skal gøre os færdig nu, men selvfølgelig også den allersværeste opgave. Ja, og du skal spille med Frankrig her midt i Frankrig og Paris. Når vi lige kigger ud over herude, så er der måske 5.000 mennesker nu. I morgen der bliver der proppet herinde. Hvordan bliver det at gå på scenen og skal spille med Frankrig? Lige nu tager det meget roligt, men det bliver jo altså fucking fedt, for at sige det lige ud. Det bliver jo en kæmpe oplevelse, og det var lidt meant to be, at jeg skulle ende med at spille med Frankrig i finalen. Så det er jeg glad for. Forhåbentlig er der støtte på lægterne, når jeg så spiller. Jeg glæder mig rigtig meget, og jeg tager udfordringen op. Vi skal gøre, hvad vi kan for at støtte dig i morgen. Held og lykke. Mange tak.